Den får jeg også med. Ej, skal de ikke have mere, Simon? Jo. Bare fyr af. Du skal have mere. Du får også det her. Det er Kostborg effektiv hår- og hudpleje til en værdi af 4.000 kroner. Det får du også med. Okay. Og hvad siger du til en... så kan du lige så godt få en tangentradio også. Tangentradio. Ja. Yes. Og ved du, du får også nogle Twilight-bøger med. Dem får du også med. Okay. Og hvad siger du? Sidst, men ikke mindst. Her har vi en fed præmie. Du får nemlig et helt års forbrug af madvarer fra Kavli. Helt år. Der er både hyldeblomst og kiks og bønner. og gløk. Der er Og der er pære, dåser frugtdrik. med sådan noget her. Så kan man altså klare det, hvis der skulle komme en zombie-apokalypse i Danmark, eller en anden form for krise, så har man tørprodukter nok til det hele. Nu vil jeg lave en bunker. Men tillykke med det. Ja, tillykke med det. Så vi har ikke flere præmier. Vi har fået uddelt Herregårdssten fra Fjordens Haveanlæg og Service. Ja, vi har fået uddelt Norwegian guldkort og en masse andet. Men det var jo vores sidste udsendelse, altså i hvert fald på den her side af sommerferien. Men jeg håber, at vi ses igen. Det håber jeg i hvert fald også. Vi ses. Tak for i aften.